Velkommen til fortællingen om kong Ødipus. Der var engang en konge i byen Theben, der hed kong Laios. Han fik sammen med sin kone en søn, Ødipus. Sin kone Eurykaste fik han en søn, Ødipus. Og de tog hen til Pyntia i Delphi. Og hun spåede her, at Ødipus han ville slå sin far ihjel og ægte sin mor. Det ville kongeparret ikke risikere, så de lod drengen sætte ud i skoven som lille. Hans ankler blev gennemboret, så han ikke kunne bruge til noget, men tværtimod dø og blive glemt. Men hyrden, der skulle sætte Ødipus ud, kunne ikke bære babyens skæbne. I stedet lod han babyen give til et andet barnløst par, Europa og Polybos. De boede i Korinth, og de tog sig dejligt af den lille dreng, der voksede sig op og blev stor og stærk, selvom han ganske vist havde problemer med fødderne. En dag, da Ødipus var næsten voksen, kom han til at høre ved en fest, at nogen sagde, at han ikke var den ægte kongesøn. Han blev meget ked af det og besluttede sig for at tage til Delphi for at høre, om det virkelig var sandt. Pythia gik som sædvanligt i vildelse og sagde så nogle mystiske ting. Dengang sagde hun, at hun ville ende med at slå sin far ihjel og gifte sig med sin mor. Det ville Ødipus ikke risikere, så for en sikkerheds skyld tog han ikke tilbage til sine adoptivforældre, som han trods alt stadig troede var sine rigtige forældre, og som han holdt så meget af, at han på ingen måde ville risikere, at spådommen skulle gå i opfyldelse. Ved en korsvej mødte han imidlertid kong Laios. Laios var hans rigtige far, men det vidste Ødipus ikke. Laios var faktisk også på vej til oraklet i Delphi, fordi bekymringen om spådommen med at blive slået ihjel af sin egen søn var blevet ved med at nage ham, og han var kommet i tvivl om den måske alligevel kunne gå i opfyldelse. Derfor ville han lige spørge oraklet til råds. Desværre kom de to parter op og toppes, og Ødipus endte med at slå næsten hele følget ihjel, deriblandt sin far. Kun en overlevede, og det var kusken. Kusken skyndte sig hjem til Eurykaste for at fortælle det forfærdelige, der var sket. Alle blev overvældet af sorg, undtagen Eukastes bror Kreon, Eurykaste selv og den gamle, blinde spåmand Tiresias. Kreon, Eukastes bror, overtog nu magten i Theben. Men byen havde et problem. Uden for byen stod et mærkeligt væsen, en sphinx. Den stillede folk gåder, når de kom forbi, og ingen kunne løse gåderne. Og så blev de straffet med døden. Kreon lovede derfor, at den, der kunne løse gåden, ville blive konge og få lov til at gifte sig med Eurykaste. Yes. En dag kom Ødipus hen til Sphinxen. Hvad er det, der har 4 ben i starten af livet, 2 ben senere, men dør på 3 ben? Sådan spurgte Sphinxen. Ødipus kunne sørme svare. Jamen, det er jo et menneske. Først kravler det, så går det, og når det bliver gammelt, så støtter det sig til en stok. Sphinxen åbnede porten, og Ødipus kom ind i Theben. Her giftede han sig med Eurykaste, men han vidste ikke, at han havde giftet sig med sin egen mor. Nogle år senere, da Ødipus og Eukastes børn næsten var blevet voksne, udbrød der imidlertid pest i byen. Folk døde på stribe. Når ulykker forekom, vidste man, at det måtte være gudernes straf på en eller anden måde. En straf for et eller andet mod en eller anden måde. Men hvad? Ødipus var en elsket konge, og han havde før hjulpet dem mod Sphinxen. Folket henvendte sig derfor tillidsfuldt til deres konge for at bede om hjælp. Help! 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 Kong Ødipus valgte at sende Kreon hen til oraklet i Delphi for at spørge om, hvorfor der var pest. Oraklet kunne gennem Pythia give besked fra Apollon, fra hvem spådommene jo til syvende og sidst kom fra. Kreon kom over og sagde, den gamle kongens mor, der skal findes, og det sker, holder pesten op. Yes. Ødipus blev rasende over mordet på Laios og sagde, at han ville gøre alt for at finde den gamle kongens morder. Jeg vil ære ham, som var det min egen far. Han vidste ikke, at det var hans egen far. Ødipus tilkaldte den blinde spåmand Tiresias for hjælp. Det er dig selv, der er skyld i det hele, sagde den altvidende Tiresias. Det blev Ødipus tosset over at høre. Hans kone og mor Eurykaste mente også, at Tiresias var helt galt på den. Hun troede ikke på spådommen. Hun kunne nemlig huske spådommen fra dengang hun havde sat sit lille spædbarn ud, for det ikke skulle vokse op og dræbe sin egen far. Barnet døde jo. Det var, hvad hun huskede. Så kong Laios blev ikke dræbt af sin egen søn, for sønnen er jo død for længe siden. For en god ordens skyld tilkaldte de kusken fra dengang Laios blev dræbt. Kusken mente, at der var tale om nogle røvere, der slog Laios ihjel, men det var i hvert fald ved en stor korsvej. Ved ordet korsvej blev Ødipus bleg. Han kom nemlig i tanke om dengang han havde mødt nogle mennesker ved en stor korsvej, og hvordan de var kommet
op og toppes med dem, og hvordan han havde. Åh nej. Pludselig kom der bud fra Korinth. Budet fortalte, at Ødipus' far, Polybios, lige var død af alderdom. Ødipus tænkte først, at så gik spådommen jo alligevel ikke i opfyldelse. Hans far var jo død, en naturlig død. Desværre sagde budbringeren yderligere, at Polybios faktisk ikke var hans rigtige far. Budet havde nemlig for mange år siden fundet ham som baby, efterladt og med hårdt sårede fødder. Ja, faktisk havde han ikke engang selv fundet ham. Det var en anden hyrde, der havde givet ham babyen, så han kunne give dem til Polybios og Merope, der så inderligt ønskede sig et barn. Ødipus forlangte nu, at man prøvede at finde den hyrde frem, der var blevet givet den opgave at sætte drengen ud. Hyrden blev fundet, men han gjorde først alt, hvad han kunne for ikke at indrømme sandheden. Til sidst måtte han tilstå. Jo, han havde faktisk dengang ikke sørget for, at drengen døde. Alle de farligste anelser blev nu bekræftet for Ødipus, og selvom det aldrig havde været hans hensigt at dræbe noget familiemedlem eller gifte sig med sådan, så følte Ødipus sig skyldig. Han vidste, at han var skyldig. Pest i byen Theben var der jo. Men nu var den gamle konges mor der fundet, og som straf stak Ødipus øjnene ud på sig selv. Velkommen til fortællingen om kong Ødipus. Der var engang